det vi er i gang her, det er en Sinosaurus Crocodilius parring. De kom op for dvale i går. Og allerede nu er han bidt sig fast i nakken. Se, nu kæmper han. Han kæmper. For at få Flora at komme ned. Han har bidt sig fast i nakkeskinnet på hunden. Det ser lidt voldsomt ud. Men det er faktisk sådan, det fungerer. Og nu skal han så ned med hælen ned omkring hendes skat. Så han på den måde kan komme til at parre hende. Det er helt vildt det her.